Jeg har cyklet til morges, så ja, jeg tror, jeg er sådan rimelig varm i leden. Det er bare fedt roligt med noget at løbe her. Ja, det kan man. Det er lidt til 30, det er klart. Ja, prøv at smule. Det er dejligt efter så mange uger og endelig prøve at få lidt tempo i sin gang og sin løb. Så det er dejligt. Altså, man kan godt mærke jo, at ens venstre ben, det er noget mere træt end ens højre ben. Både læg og lår og led. Og, men jeg satser på, at det her det er med til at forkorte processen.